Hej og velkommen til Fermacci. Derfor vi har lavet, mig og min ven har lavet den her bord. Det er fordi, at vi vil bygge ting. Og sådan maskiner og hvad vi nu skal kalde dem. Det har vi så gået i gang med at lave. F, det står for Fermacci. Okay. Så starter vi lige med at gå ind. Og det her, det er sådan vores plantehave. Så har vi lidt kaktus og lidt blomster. Jeg ved ikke hvorfor den er der. Det skal i hvert fald ikke være der. Og så har vi sukkerrør. De er vokset godt nok meget. Ja. Så lad os komme videre til de store sager. Okay, så går vi lige op ad her. Okay. Så er der F hele vejen rundt her. Så står der her, følg vejen, exit og pil. Det viser jeg om lidt med det. Okay, så står der også lige lille F heroppe. Jeg har ikke sådan rigtig lært så meget nu, men jeg har lært meget på ikke så meget på en singleplayer, men min ven laver også noget på sin singleplayer med Fermacci. Okay, her står der ned, ned, op, op. Starter med at gå ned. Så er der en lille minecart-bane og lille ting der og alt det der. Så skal jeg lige prøve i min opfindelse, men går den her vej og lige i hvert fald ned, og så kan man ikke komme ud her. Det er jo smart. Og så gør jeg bare sådan her. Og den gik der lidt kluder i den, med at lave den, men det gør ikke så meget. Så går vi videre. Ud fra det her, så går vi til op. Der har jeg lavet sådan nogle snemænd her. Se her. Snemænd med græskerhoved. Så står der pil, exit og glasstop. Jeg starter med glasstop, fordi så er vi ikke helt ude af alt det her. Så lad os gå op af den her glasstop. Det kalder jeg så for glasstop, fordi der er en dejlig udsigt over i næsten hele landet. Og derfor jeg ikke har lavet glas her, fordi der er noget ned under der. Så vil jeg lige gå til exit. Det var så glastoppen. Der er lidt tid ned. Og så går vi op til exit. Så vi går helt ud af Fermacci's fabrik. Så er den lige der her. Og så går man bare ned her. Det er en lidt sindssyg vej. Fordi på at sige. Man kan falde ned og alt sådan noget. Men så kommer man ned til her. Og så er det der, hvor der står det her. Følg vejen. Exit. PP. Eller pil. Kun en gang. Det var faktisk kun det, vi havde for den her gang. Snart igen laver vi flere eksperimenter og alt sådan noget der. Håber du vil se vores andre videoer. Håber du vil subscribe og skrive en god kommentar. Synes godt om det, jeg har lavet indtil videre. Håber du ser med næste video. Peace.